ja, på sådan en solskinsdag, så laver vi en giveaway over på Instagram. Og på Brise FC's Instagram, der kan man altså vinde den originale EM-bold 2020, som jo så blev 2021. Mm. Står 2020 på den. Det er altså den originale til en værdi af... Jamen, prisen står stadig. Den dyr. 1100 kroner. Den må være god. Og hvis man nu ikke gider vinde bolden, men er stor fan af dig, eller stor fan af Horsens, whatever, eller bare gerne vil vinde en trøje med dit navn bagpå. Jeg har her sådan en matchvogn spillertrøje her, med navn og nummer. Så det er en, du har brugt? Det er en, jeg har brugt til at spille i. Den er blevet vasket, så den lugter ikke, siger vores kit manager. Så den burde være så god som ny. Og den kan man altså vinde over på Brise FC's Instagram. Så kan man lige tjekke billedet ud, der er derovre, og så kan man tjekke beskrivelsen. Så kan man se, hvordan man kan vinde trøjen. Det kan også være, at man ikke gider vinde trøjen, så kan man bare vinde bolden. Så kan man tage bold i stedet for. Give trøjen til en anden i en gave. Lige præcis, så kan man give dejlige fødselsdagsgave eller julegave. Hvis man ikke lige ved, hvad man skal købe, så giver man bare lige trøjen. Det er jo nemt. Så er den klar. Så giv den til en Vejle-fan. Så er det ikke sikkert, at den kommer videre.